Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video her på Paluk og Mommys ekstra kanal. I dag befinder vi os simpelthen stadigvæk i Dubai, og i dag der skal vi lave noget imponerende, vil jeg selv sige det. Noget vildt. Vi har fundet 111 effekter som os selv. Der er nogen, der er rigtig, rigtig meget bedre end andre. Jeg tænker simpelthen bare, at jeg vil starte med, og vi går lige til sagen. Er du klar? Ja. Det her, det kommer til at gå stærkt. Det kommer dæmme under til at gå stærkt. Så nu skal I besøge derude, venner. 3, 2, 1. Fakt 1. Jeg hedder Jonas. Fakt 2. Jeg hedder Kasper. Fakt 3. Jeg er 21 år gammel. Fakt 4. Jeg er også 21 år gammel. Fakt 5. Jeg blev født den 5. maj 1999. Fag 6. Jeg blev født 16. oktober 1999. Fag 7. Vi er begge to fra Gu, som ligger 3 km fra Aalborg. Fag 8. Vi bor faktisk på samme vej og i rækkehus, så vi bor kun sådan 100 meter fra hinanden. Fag 9. Vi har gået i samme børnehave. Børnehaven på Bettes Mindevej. Fag 10. Vi har også gået på samme folkeskole, der hedder Bøbnervejens skole i Aalborg. Fag 11. Jeg har gået på Skipper Clemens skolen i 10. klasse. Det var en privatskole i Aalborg Centrum. Fag nummer 12. Jeg har gået på efterskole i 9. klasse, en der hedder Dronning Lund Efterskole. Fakt 13. Min bedstefar, han er fra Polen, altså jeg er 25% polak. Fakt nummer 14. Jeg gik på gymnasie STX, et gymnasie, der hedder Aalborghus Gymnasie. Fakt nummer 15. Jeg gik på et handelsgymnasium, som der hedder Tudegade i Aalborg. Fakt nummer 16. Jeg har den her sort pøl i håret, og den er jeg født med. Fakt nummer 17. Vi har begge spillet fodbold i Gu Boldklub. Jeg har spillet der i 7 år, og du har cirka spillet der i 4 år. Og fakt nummer 18. Vi har faktisk også spillet i en klub, der hedder Stor Rastrup, men det var bare mere sådan noget bajerbold. Fakt nummer 19. Det er, at vi har begge to gået til badminton, og jeg har spillet 4 år. Fakt nummer 20, det er, at jeg har gået til badminton over flere omgange. Starter, stopper, starter, stopper, starter, stopper. Fakt nummer 21, det er, at mit favorithold i fodbold, det er Barcelona, og jeg har set en enkelt kamp med dem nede på Camp Nou. Det var i 2010. Fakt nummer 22, det er, at mit yndlingshold, det er Liverpool. Hold nu! Fakt nummer 23, det er, at min livret, det er brun sovs, det er stikflæs, det er karbonader, det er tarteletter, det er stjerneskud. Jamen, jeg kunne blive ved. Fakt nummer 24, det er, at hver eneste morgen og hver eneste aften, så tager jeg linser i og ud. Jeg bruger linser hver eneste dag, ellers så kan jeg overhovedet, altså jeg er virkelig blind, hvis jeg ikke har dem i. Alting er mega sløret. Fakt nummer 25, ifølge mit pas, så er jeg 184 cm høj. Fakt nummer... Fakt nummer 26. Min ene nippel, den ser lidt anderledes ud end den anden, fordi en gang til en fest, så var der en af mine kammerater, der tog en pølsetang og nævde til alt, hvad han kunne. Altså, den begyndte at bløde. Ja. Og det er en af vores kammerater, der bor oppe i Gu. Jeg har en video af det, hvor det begynder at bløde. Hvis I gerne vil se den, så skriv det lige ned i kommentarfeltet. Han kan godt lide øl. Ja, det kan han godt. Og det har han fået for mange af den dag, tror jeg. Fakt nummer 27. Jeg har blå øjne. Fakt nummer 28. Jeg kan godt lide at spille skak. Fakt nummer 29. Jeg har en køter, en hund, der hedder Messi. Fakt nummer 30. Min livret, hvis jeg skulle vælge en, det er butter chicken. Ja. Wow! Eller svensk pølseret. Eller, du, ja, du har selvfølgelig selv skrevet det, så jeg ved ikke, om det er svensk pølseret. Nej, det, jeg ved ikke. Du, kan du godt lide svensk pølseret? Ja, det kan jeg godt, når du laver den. Men så skal der så meget ketchup i et løg, de skal blive brændt så meget, du ikke fatter det. Det kan jeg godt lide. Det har vi engang fået i karantæne, da jeg var hjemme i Danmark eller tog i sommerhus med dig. Fakt nummer 31, det er, at jeg hellere løber hjem fra byen efter en bytur, i stedet for at tage en taxa eller en bus. Det er simpelthen lige for nær i nogle gange. Nej, den hopper jeg med på den der. Vi bor også kun 5 km fra byen. Lige tag de fine sko på, som Brian Madsen havde sagt, og så ellers bare sætte i løb. Fakt nummer 32, jeg er 187 cm høj. Fakt nummer 33, jeg hader at bruge penge i byen. Fakt nummer 34, jeg har også blå øjne. Fakt nummer 35, en gang der tog jeg simpelthen træneruddannelsen i badminton, men jeg har sgu aldrig fået den brugt. Fakt nummer 36, hvis jeg ikke skulle have lavet YouTube, og hvis jeg skulle sådan finde et rigtigt job, så er det altid skulle være pilot. Altså jeg vil virkelig gerne være pilot, eller bare kunne fly. Så kan mamma flyve mig rundt. Så hvis jeg får nok penge i dag, så tager jeg bare en uddannelse, hvor jeg kan sådan flyve privatfly rundt. Det kunne ærligt, så kunne det være fuld ild. Ja, det kunne seriøst. Det kunne være nogle brandvarme videoer. Fakt nummer 37. Jeg blev blitzet 4 gange, da vi var på roadtrip i Europa, men jeg har endnu ikke set skyggen af bøderne, men altså, de kan komme op til 2-3 år efter. Fakt nummer 38. Jeg har kun haft ét kæledyr i mit liv, og det var en kanin. Hvad hed den? Let. Let. Den mindes jeg. Det var fandme en god en. Den blev aldrig nogensinde klippet, så sidst så var den lidt behåret. Fakt nummer 39. Vi har købt 2 biler sammen inden for 48 timer. Fakt nummer 40. Mine forældre, de er skilt. Fakt nummer 41. Personligt så elskede jeg dengang vores kammerat Jonas Sørensen, han i en YouTube-video fik ost i munden og troede, du var skinke. Fakt nummer 42, da jeg var mindre, kunne jeg virkelig godt lide at lege med Lego. Altså, hvis man selv skal sige det, så var jeg rimelig god til det. Altså, jeg kunne bygge plus 18 på sådan her. Der er nogen, der kan. Jeg var virkelig nørd til Lego. Det er fuld lille mand. Fakt nummer 43, jeg blev engang sendt i bad i idræt før tid på grund af mit pis, det var i K under en fodboldkamp. Fakt nummer 44, en gang, da jeg gik på gymnasiet, der var man på sådan noget introtur og hyttetur, og jeg gik i 1. G, og der var også en 3. G, og jeg tænkte, ham skal jeg drikke om kaffe med. Det gik galt. Rigtig meget galt. Fakt nummer 45. For en af mine yndlingsbutikker, det er simpelthen Zara, på grund af det dejlige nordjyske priser, altså priser helt ned i den lave ende. Fakt nummer 46. Jeg er engang blevet faktisk fik jeg en skal i byen. En eller anden, der kom hen og bare dunk,
lige ind i min næse, så den brækkede hele vejen herude. Og det var dagen før min 18-års fødselsdag. Hvorfor er jeg i byen, kan man så spørge sig selv om. Det var karma, der ramte mig. Så det vil sige, at jeg tror faktisk, det var dagen inden min 18-års fødselsdag, hvor jeg blev opereret. På min 18-års fødselsdag, der lå jeg med en brækket næse. Ja, du kender ham ikke, han har sgu da en åndspål ham der. Ja, det er idiot. Ja, fuld hjul, mand. Det var ikke fuld hjul. Fact nummer 47. Jeg har 18 på skosen, der står hjemme i Danmark, mens jeg rejser rundt. Fact nummer 48. Jeg har også engang brækket min arm. Det var så fordi, at jeg kom cyklende med en fiskestang, og så i et sving fik jeg den ind i dækket. Så jeg væltede, og så faldt jeg ned på min arm. Fact nummer 49. Min fatter hedder Claus. Fact nummer 50. Jeg har engang spillet en fodboldkamp mod Stig Tøfting. Fact nummer 51. Jeg har engang for mange år siden overvejet at starte en YouTube-kanal med en, der hedder Nils, a.k.a. Niller Lilkær. Fact nummer 52. Jeg køber aldrig nogensinde en ny telefon, fordi jeg synes, min anden er blevet for gammel. På en eller anden måde, så mister jeg altid min telefon. Den går i stykker. Det er altid på grund af, at min telefon ikke kan mere, jeg køber en ny. Det er ikke, fordi jeg synes, den er for gammel. Det når jeg aldrig til. Det er også fuld ild. Fact nummer 53. Jeg har engang skrevet hul i hagen, i det jeg faldt på en cykel, og ligesom tyrede min hage lige ned i styret. Det gjorde også ondt, det var dybt sår, og wow, der fik jeg 5 sting lige i hagen. Oh. Fact nummer 54. Vi bider begge negle, og det hader jeg. Det er forfærdeligt. Stop med det derude. Fact nummer 55. Den første video, jeg nogensinde var med i på YouTube, det var en af Momme og Jones' McDonald's pranks. McDonald's drive-in. Fact nummer 56. Jeg kan ikke fordrage remoulade og leverpostej. Det er ikke virkelig, jeg tror aldrig nogensinde, jeg har smagt på det. Jeg synes, det er så ulækkert. Remoulade og leverpostej. Ikke sammen. Nej, jo, det er så fuldstændig slemt. Men bare hver for sig. Jeg kan slet ikke have det. Fact nummer 57. Jeg har arbejdet i forlystelsesparken for Sommerland i 6 år. Fact nummer 58. Jeg tror, hvis jeg skulle vælge en drømmebil, som også er lidt realistisk. Aston Martin. Skoda. Nej, en Aston Martin gør jeg gerne have. Fact nummer 59. Jeg har en onkel, der hedder Brian. Fact nummer 60. Jeg har prøvet at stå på ski én gang i mit liv. Smid lige like, hvis vi skal tage på skiferie. Fact nummer 61. Min livret inden for søde sager, det er tips med dip. Fact nummer 62. Jeg elsker asiatisk mad, indisk mad. Jeg synes bare alt mad, der ikke er fra Danmark, faktisk. Fact nummer 63. Min bedstefar var polsk mester i svømning og skulle faktisk have været med til OL. Men så kom AH, aka Hitler, og så ville han overtage Europa, og så flygtede min bedstefar lige sådan til Danmark. Der fik han så brugt sine svømmeevner, kan man sige. Han svømmede hele vejen. Han svømmede sgu lidt, og det har jeg faktisk også skrevet flere bøger om. Han svømmede ikke hele vejen. Det er sgu ikke nogen, der kan. Nej, han svømmede et solidt stykke sammen med hans bedste kammerat Tony, da han var 29 år. Prøv at tænke, hvis han aldrig nogensinde var kommet til Danmark. Det havde jeg sgu ikke sidde her. Jeg er sgu taknemmelig. Tak. Fact nummer 64. Jeg har aldrig nogensinde været på Liverpools hjemmebane Anfield. Jeg har set dem en gang spille mod West Ham på Olympic Stadium, London Stadium. Wow. Fact nummer 65. Min yndlingsfarve er blå. Fact nummer 66. Jeg kan ikke lide rugbrød. Altså, jeg kan virkelig ikke lide rugbrød. Jeg kan godt spise det, hvis det er, men jeg vil aldrig nogen de synes, det er lækkert at få en rugbrødsmad. Det gør jeg godt nok ikke. Nej, du synes, det er ulækkert. Ja, jeg synes, det er decideret ulækkert. Det er konsistensen, tror jeg. Lige snart jeg får det ind i munden, så kan jeg bare tygge på det og tygge på det og tygge på det i 100 år. Jeg har aldrig hørt nogen, der decideret har sagt, det var ulækkert. Det bliver hader at spise det bare på grund af, at det smager så sundt. Der er så mange kerner i og sådan noget. Det er sådan en god rugbrødsmad med smør, med nutella, med tun. Sådan en trælæs. Må man få leverpostej, der var noget på. Og sådan en femlæs kalder vi den så. Wow, venner. Giv den her video et like, hvis mamma og jeg, vi skal starte vores egen smørbrødsforretning. Sådan højt belagt. Uff, det kunne være godt. Ja, med. Kan jeg bonusfag smørbrød for i for satan. Og sådan en pålægskage, mand. Det kan min fatter godt lide, men jeg kan ikke lide det. Nej, det kan jeg da ikke. Gud heller ikke. Fact nummer 67. Jeg har haft en ondulat i 10 år, og den hedder Lukas. Rip ham, han er ikke med os mere. Fact nummer 68. Hvis jeg selv skulle sige det, så er jeg mester i 500. Jeg har næsten aldrig tabt, kun én gang. Nej, jeg har aldrig tabt. Det har jeg faktisk ikke, fordi... Der er snyd indblandet den ene gang. Nej, fordi at man taber, det vil sige, at man kommer på sidste plads. Det kan godt være, at jeg har ikke vundet alle, men jeg har så gengæld heller ikke tabt. Nej, men du så også kun spillet 3 spil igennem hele livet, for du har lige lært spillet. Fact nummer 69. Vi har begge to arbejdet i lokalbrusen, som ligger 200 meter fra der, hvor vi bor. Mamma og vi bor på samme vej. Jo, giv chefen dem, der skulle køre dem over hånd. Der var én vagt, hvor kun mig og Paluk var på arbejde sammen i en hel brus. Og vi var under 18 begge to. Ja, det var en syg brus, det der. Men forestil jer mig og Paluk, vi er de eneste, der har ansvaret i en hel brus. Der var kræfter med ikke nogen af os, der gør sig ved kassen. Det var en vanvittig vagt. Der var ikke nogen ved kassen. Fact nummer 70. Man skal huske et godt solidt lag solcreme, når man er afsted på tur. Det er vigtigt. Min kinder lige nu og næse. Jeg glemte solcreme her den anden dag. Jamen det er 3-4 dage siden. Det er derfor, man skal huske solcreme. det skal også lige hurtigt siges. Klokken den er tidligt om morgenen, hvis man kan sige det. Altså klokken den er 8:15 lige nu.
nu. Fact nummer 71. Jeg hader FIFA. Generelt faktisk bare computer og Playstation-spil. Jeg er ikke så god til det heller. Fact nummer 72. Vi gik på samme skole, men vi har ikke gået i samme klasse. Vi gik i A og B, så vi har gået i parallelklasse med hinanden. Fact nummer 73. Jeg har to lillebrødre. Pjot på 20, Massen på 18. Fact nummer 74. Der Palle og mig var mindre. Altså, der var vi også venner, og der kunne vi virkelig godt lide at sove i telt. Så vi sov altid i telt ude i haven. Det var ren luksus. Fuld lille, altså. Og så købte vi altid fire var Pringles og gemte ned i bunden af soveposen. Fact nummer 75. Min punkt den er lavet af muldvarpeskin. Det vil altså sige, at den sjældent ser dagslys. Den er ofte bare langt ned i lommen, hvis I ikke helt forstod den. Den er ikke lavet af muldvarpeskin. Den hedder bare en muldvarp, fordi den ikke lige er kommet op. Så er den også lavet af muldvarpeskin, jo. Den er jo ikke rigtig lavet af muldvarp. Nu tror jeg, at du har pelset en muldvarp. Ærligt. Jeg siger ikke mere. Fact nummer 76, da vi var mindre, der byggede vi også en hule over i en skov, og så med de få penge, vi havde, der gik vi over og købte slik over i lokalbrugsen, hvor vi senere kom til at arbejde, og så gemte vi det i poser i naturen, altså over i den hule, som vi havde bygget, og så kunne vi godt finde på at spise det måske en uge, to uger efter. Det var slikhulen, det var sådan en, vi rendte til dagligt, altså så lige den rendte over efter et stykke slik, hvis man virkelig bare var lækker, så den var så ældre, vidste ikke noget om det. Det var over på fodboldbanen, og det lå ned i sådan en buskage, jo. Ja, det gjorde det. I sådan en tredobbelt pose, men så en dag kom vi også over. Det gjorde vi faktisk flere gange. Så var der sgu lige lidt utætheder i posen, og så var der kommet vand ind. Det var også fuld ild. Poloer var der mange af. Poloer var der mange af. Og jeres slik halskæder, kan jeg også huske. Det var kun fik dengang, vi var børn. Og tyggegummi, ja, det kostede en halv øre. En halv krone. Wow. Fact nummer 77. Da jeg var lille, der var jeg en buffas. Det vil sige, at jeg var en ordentlig krabat. Fact nummer 78. Den allerførste rejse, mig og Pano, vi var på sammen, altså bare os to, det var til Gran Canaria. Men jeg kom lige til at tænke på, at vi har også været på tur sammen med vores forældre. Det kommer senere, faktisk. Okay. Det tror jeg faktisk, det kommer senere, som jeg lige husker det. Men den første udenlandsrejse, det var til Gran Canaria. Det var til Gran Canaria. I 2018. Fact nummer 79. Jeg har set Momme brække sig en enkelt gang, og det var altså dagen efter, vi havde drukket en dato i Polen for cirka 4-5 måneder siden, eller sådan noget. Et halvt år. Wow, tiden er gået stærkt. Det var tilbage i august. Slut oktober, faktisk. Fact nummer 81. Jeg kan kun falde i søvn, hvis jeg ligger på maven med hænderne ind under min hovedpude, og så bare ligger og sover. Men af en eller anden grund, så kan du stadig ligge og snorke fuldstændig sindssygt nok. Hvem jeg snorker solidt. Så lige noget andet, som det lægger sig til den historie, dengang hvor vi var ude at drikke en dato i Polen. Altså, vi var lige kommet tilbage til bilen, som der holdt parkeret nede i parkeringskælderen ulovligt, hvor vi havde tænkt, okay, vi har sgu sned os ind her. Nu sover vi her i nat. Nå, jeg vil lige hurtigt ind og døbes klokken, den er 9:15 om aftenen, og Momme, han var bare træt, han var. Så siger Momme, okay, jamen jeg bliver bare lige herude, så kommer jeg tilbage ud i bilen, efter jeg har været inde og skylde mig, og det er et kvarter senere. Momme, han ligger og sover, som om han er død, med hænderne op på brystkassen. Skankeren, de er slået op på forsædet, så de bare ligger sådan i 45 grader. Jeg ligger og råber meget, meget hissigt. Du var ikke til at få op der, og dagen efter, du kunne slet ikke huske noget, og jeg har taget video af det. Og jeg siger, mamma, men jeg har aldrig sovet så dårligt. Der var så varmt ned i en parkeringskælder på 4. etage. Jeg sov dejligt. Fact nummer 82. Vi er næsten aldrig hjemme i Danmark, men når vi er, vi bor stadig ved vores forældre derhjemme. Fact nummer 83. Til jul, der elsker jeg rumtoppe. De her chokoladeagtige, knasende ting, hvor der er en lille klat rom indeni. Fact nummer 84. Vores yndlingsøl i hele verden, det er en øl med ingefær, en ginger beer, der hedder Krabbies. Og den er dyr, men den kan få spillet nede ved grænsen til 10 kroner stykket, hvis den er på tilbud, vil jeg mærke. Fact nummer 85, da jeg var yngre, der elskede jeg at stå på rulleskøjter og samtidig spille tennistræner. Altså der er den her betonklods, hvor der er hægtet et langt elastik til med en tennisbold i enden, og så står man bare og klapper til den, og så kommer den tilbage. Det er virkelig, hvis man ikke har nogen venner. Fact nummer 86, jeg går ikke sådan rigtig op i tøj, altså jeg er lidt ligeglad, hvad jeg går med. Fact nummer 87, min rekord i at spise tarteletter, det er 10 styk til aftensmål, og det er solide tarteletter. Fact nummer 88, jeg skal snart klippes igen. Og faktisk så tænker jeg lidt, at jeg skal prøve at blive klippet på alle kontinenter. Antarktis, den bliver lidt svær. Fact nummer 89, jeg er et ordensmenneske, jeg hader rod. Fact nummer 90, jeg lærte Jonas Drøjer at kende før Jonas Palluk. Det var sådan mig, der blev venner med Drøjer, og så blev Palluk venner med Drøjer igennem mig. Jeg vidste ikke, hvem han var. Det var inden alt det der YouTube-halløjse, eller jeg havde selv været med på deres YouTube-kanal før, men jeg så slet ikke YouTube, og så lige pludselig så kommer Drøjer og Momme op for at hente en bold, og Momme siger ham, der han kan lave lidt freestyle. Ah, vis mig lige det. Og bryd på vejen med dig, din lille rotte. Og så lagde han sig ellers midt ud på vejen. Så begyndte han at lave nogle strik. Men altså fact nummer 91. Jeg blev engang skubbet ned fra et lejehus af, altså 2 meter op, og så forstod jeg skulle lige højre hånd. Fact nummer 92. Jeg har også tidligere end den her kanal haft en kanal, der hedder Casio. Okay, det er sikkert mange af jer, der ved. Men det var en gaming kanal, hvor vi spillede FIFA, og den havde jeg med min kammerat Jonas Sørensen. Vi var så tæt på at nå 50.000 subscribers, men nåede det aldrig. Nu er I tæt på os. Nej, det er vi ikke. Den styrtdykker. Fact nummer 93. Jeg har aldrig tabt i beerpong. Fact nummer 94. Inden vi tog ud og rejse første gang og startede den her rejsekanal, der
arbejdede jeg et år ved Telenor Kundeservice. Det var ikke en irriterende en, der ringede ud, men folk ringede ind, og så prøvede jeg at hjælpe. Det var jeg faktisk god til. Det er svært at hjælpe gamle mennesker til noget over en telefon. Solid, bror. Fakt nummer 95, jeg bruger størrelse 44 i sko. Fakt nummer 96, YouTube, det er faktisk vores eneste job. Det er blevet vores fuldtidsjob, så vi sætter stor pris på, hvis I like og subscriber. Fakt nummer 97, da jeg var yngre, så elskede jeg sangen Æblemand, kom indenfor, har du nogle æbler? Med til mig. Har du hørt den før? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Men kunne du også godt lide den? Nej. Nej, og så hver gang de så satte den på, så havde jeg min egen lille røde knallert. Altså de er helt små, nogle som børn sidder på. Og så sad jeg sådan her med hånden. Fakt nummer 98. Vi har ikke helt regnet på det, men jeg tror, at Paluk og mig, vi har været i flere lande, end begge vores familier kombineret til sammen. Ah, ja. Min far, han har været i Musniske Drakke 25 år i streg, hvor de simpelthen kørte bilen ned 2 uger hver sommer med en campingvogn bag. For det var Kai, der kørte. Men Kai, han kunne lige komme til det samme. Kai, han kunne ligesom ikke lide at opleve nyt. Fakt nummer 99. Vores første rejse sammen, du var altså for 10 år siden, og det var med vores fædre til København i en forlænget weekend for at se en fodboldkamp. Jeg mindes faktisk, det var FCK mod Randers. Det var det. Og den 3-1 til FCK. Venner, nu er det simpelthen blevet en tid til fakt nummer 100. Og det er, jeg har ikke en yndlingsfarve. Pato kan sige, at jeg skulle vælge en yndlingsfarve, men jeg har ikke en yndlingsfarve. Fakt nummer 101. En gang der faldt jeg i søvn på dansegulvet på Gran Canaria. Ja, det er ikke engang en løgn. Vi står og er taget i byen. Første rejse sammen, vi var lige ved 18 år ned. Skal have det lidt sjovt på Gran Canaria. Så ser jeg bare, at der står sådan en pæl midt inde på dansegulvet, og så står Palo op ad den. Altså ærligt, jeg var faldet i søvn, men også fordi dernede, de havde alle kniv med i byen. Kan du huske det? Palo, han troede, han var så bange, han troede, alle folk havde kniv med i byen og noget. Ej, jeg tror, var vi blevet 18 der? Ja, vi var lige blevet 18. Vi var lige blevet 18 eller sådan noget, og der var yngre, jeg havde så svært ved at holde mig vågen. Og når klokken så ramte de der 22-23, og især dernede, og jeg bare lige havde fået meget, meget lidt alkohol, så faldt jeg ud af med min søvn, og klokken var 00:30 inde på klubben, og nu står bare der hårdt dak, og jeg kan ikke finde mig om, og jeg begynder at læne mig op en pæl, ja, så faldt jeg i søvn. Fakt nummer 102, det er mig, der redigerer de fleste af vores videoer, og måske lidt bedre end Paluk. Det er derfor, jeg redigerer. Mamma, han er væsentligt bedre end mig. Han er, ja. Mamma, du går også op i de mindste detaljer. Det er det, jeg godt kan lide. Altså lige for at sætte mig igennem i sådan noget. Det er Paluk, der redigerer på Ekstrakanalen. Ja, det er mig, der redigerer på Ekstrakanalen. Det har jeg måske lagt mærke til. Der er ikke så meget musik eller montage indover, venner. Det er bare lige lidt, lidt hurtigt, men det er også en kanal, som der bare det postede en masse videoer på. Men i hvert fald, fakt nummer 103. Teletubbies, det var mit yndlingsprogram, da jeg var yngre. Fakt nummer 104. Min far, han er maratonløber, har faktisk løbet mange maraton, så det var selvfølgelig hans fodspor. Jeg begynder at træne op nu. Jeg tror lige, det er noget for dig, bro. Fakt nummer 105. Da Kasper og jeg, vi var yngre, der pantede vi tyske dåser på tanken, hvor medarbejderen han simpelthen blev så træt af os, at han selv bad os om at tælle flaskerne, eller altså, han... dåserne, vil det sige. Det var fordi, de havde ikke sådan en pantautomat, så de kiggede ikke på dem. Altså, han kiggede ikke, om der var pant på dem eller ej. Der er jo... Man havde kigget nogle gange. Jeg tror også bare ham der, han tænkte, der er pant på alle dåser. Han havde ikke fået at vide, at der skulle være et pant A, B eller C mærke. Så i hvert fald, han sagde bare til os, sæt jer over i hjørnet, og så kan I tælle mig, så kommer I op til mig og siger, hvor mange penge det er for. Altså, vi var ikke så gamle, men vi satte altid lige en krone, 2 eller 20 kroner over, hvor mange dåser vi havde. Fakt nummer 106, mit yndlingsfag i skolen, i hvert fald i gymnasiet, det var historie. Det var nok også, fordi det var det, jeg bedste. Fakt 107, mit yndlingsfag i skolen, det var tysk. Fakt nummer 108, jeg har godt lige en god kaffe. Åh, oh, er det da? Fakt nummer 109, jeg er single, fuldt ud. Fakt nummer 110, det sidste. Fra dit vedkommende af. Mit sidste fakt, er I klar? Det er, at jeg kan godt spille guitar. Jeg er... Han er solid. Udmærket til guitar. Ja. Men nu er vi simpelthen nået til dagens sidste fakt, venner. Fakt nummer 111. Det er ikke det fakt, der står på min computer. Du bliver måske lidt rød i rodet nu, momme. Du har slet ikke hørt det, du ved ikke, hvad det er. Kasper og jeg, vi foretrækker sommer frem for vinter. Venner, det er simpelthen, hvad vi slutter af på. Sikke dog en banger at slutte af på. Vi foretrækker sommer frem for vinter. Det er derfor, vi er hernede, og ikke er i Grønland. Ja, men i hvert fald... Ja, det... Nej, jeg har faktisk ikke noget imod vinter. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gangede os med. Vi håber bare, I har nydt det lige så meget, som vi har. Vi synes, det var meget sjovt. 111 facts som os. Nogle af dem kendte I forhånd, andre gjorde I ikke. Men altså, nu har I hørt dem. Hvis I har set så langt her, så er det med imponerende. Så skriv lige 111 ned i kommentarfeltet. Så er I altså en ordentlig bro. Skriv 111 i kommentarfeltet. Et er det. Jamen venner, der er sgu ikke så meget andet for, end bare at sige tusind tak, fordi endnu en gang I så med. Nu er vi simpelthen nede og spise morgenmad. Jeg krydser bare fingre for, at der er pandekager og vafler. Så nu skal vi heller ikke trække den længere. Ja, vi ses bare i vores næste video, som der kommer meget snart her på kanalen. Møgne! Hej hej.